har jo et motto her i klubben, der hedder, at du kan gå for konen, men aldrig for frem. Altså sådan som jeg har det med frem og hold med de lidt mindre hold, ja, det gør det hele mere tæt. Sammenholdet i min optik er klart vigtigere end fodbolden. Jeg vil altid stå og støtte drengene. Vi kommer fra Sydhavnen, Halby. Vi ligger i anden division lige PC, men kæmper selvfølgelig hårdt om at rykke op til første division. Politik spiller en del i frem, fordi vi er arbejderklassen. Og det giver også udtryk for folkene, der kommer. Det er også meget de hårdt arbejdende. Altså, du kan se også møde folk i arbejdstøj. Prøv lige den sidste, ikke? God kamp. Ja, i lige måde, mand. Vi har et slogan, der hedder kærlighed og klassekamp. Kærlighed, det betyder, hvad der er kærlighed til alle herude. Det er en stor familieklassekamp. Det er ligesom, når vi kommer op til Gentofte og Hellerup, så er det jo bare en ligepær og ghetto. For kærlighed og klassekamp, står du sammen og kæmper frem i røget. Boldklubben frem! Boldklubben frem! Frankøben hav! Frankøben hav! Vi er fra Sydhavn, I vil kende vores navn! Det påvirker helt klart mit humør, når drengene de spiller, om det går godt eller dårligt. Er klart imod alle former for fusioner. Vi vil brænde stadion ned, inden det kommer til at ske. Jeg vil helt klart hellere følge frem i anden division, end der kommer en pengemand og smider penge, og vi ligger i Superligaen. For så er det ikke frem i min verden mere. Så er der ikke de følelser i, som der er nu.